Jamen, nu står vi og kigger på en traktorpuller, der kører i Light Modified-klassen. I den her klasse må veje 2500 kg. Der er nogle regler for, hvad for nogle motorer og så videre, vi må køre med. Vi har valgt at køre med nogle 27 liters V12 motorer, som stammer fra en Tanggang. Det her det er oprindeligt en kopi af en Merlin motor, som lagde i Spitfire-flyet. Vi har så bygget det meste af det om og har lavet tæt på 400 specialstumper. Alt fra plejestænger til stempler, til foringer, til topstykker, og alt er blevet skiftet. Vi har bygget en kompressor på, der lige er en tand længere end dem, man bruger i Top Fuel Dragster. Det her det er nemlig en 1871. Så har vi en carbon injector på. Vi kører med noget Promag 44 tænding, som man også bruger i Top Fuel, der er blevet peppet op til 60 ampere. Vi kører med en brændstoffump, der kan give omkring 120 liter i minuttet. Og vi har nogle oliepumper til at sidde. Og ellers så er alt hjemmelavet og specialbygget. Vi laver alt derhjemme. Vi har vores egne CNC-maskiner. Og ellers så har vi nogle gode sponsorer, der hjælper os med at lave nogle af de stumper, vi ikke selv kan. Vores tænding det er bygget fra en V8'er, som er kommet på en V12'er med nogle 6-cylindrede rotordæksler. Det, der er rigtig specielt ved den traktor, som vi står med her, vi yder omkring de der 6-7.000 heste, og det der er vores store udfordring, det er vridet i rammen. Så derfor så har vi vendt motoropløbsretningen på motorerne, så den ene den kører mod uret, og den anden kører med uret, for at hæve vridet, så vi får en stabil balance. Vi har kørt med tørsøm, så vi pumper hele olien væk fra motorblokken, og det er for at få luft ud af selve motorolien, men også primært for at få noget vægt ud foran. For os er det vigtigt at få så meget vægt på forakslen som muligt. Om bagved her, der har vi koblingshuset. Og inde i det her koblingshus, der sidder der en forvokset på maxi-kobling. Det er simpelthen bare en centrifugal kobling, der slår ud ved et vist antal omdrejninger, som vi har sat. Den drives ind i en gearkasse, som også det er en af de ting, som vi er rigtig dygtige til, det er at lave vores egen gearkasser. Og herinde i, der sidder der tandhjul, og de er ikke ret brede. Og her i, der bliver vi gearet op, henad. Og så har vi bakgearet til at sidde her. Vi har simpelthen kun en frem- og en bakgear. Ingen ekstra gear eller noget som helst. Så hvis vi skal skifte hjulrotation, så skal vi ind og arbejde ind i bagtøjet, hvor vi skifter kronspidshjulet. Om bag på traktoren, der har vi nogle afrotationer, som vi selv laver, og, som er lidt af ideen og kopien af en MAN Mercedes afrotation, men vi har gjort den bredere og gjort den stærkere. Og alt det er også drejet og fræst hjemme på vores værksted, og nogle af stumperne er så lavet ved en af vores sponsorer. Om bagpå heromme, hvis man kigger, så er det her i, at vi kroger slæden i. Vi trækker cirka 30 tons, der bliver kroget i her. Og det her oppe, der sidder her, det er bare en sikkerhedsvejer for, at hvis chaufføren, hvis traktoren bliver urolig eller kommer ud af balance, og chaufføren ikke rigtig har styr over det, så kan de trække det her nødstop, og så slukker motorerne. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan sådan en traktor den styres. Traktoren her, den styres bare ved hjælp af gashåndtaget. Og så styrer den simpelthen spjældene ud på vores kompressor. Den eneste måde, du kan rette den her på, fordi forhjulene de kommer til at ligge, hvis det går rigtig godt, så skal de gerne ligge cirka 40 cm over jorden. Og så kan du selvfølgelig ikke dreje med rattet. Så rattet er kun til at køre ind foran vores slæde, vi bliver trukket med. Men ellers så styrer vi ved at bremse. Der er enkelthjulsbremser på, så kan vi styre, om den kører højre eller venstre. Og ellers så er der jo så selvfølgelig frem- og bakgear. Den måde, vi starter den her motor på, det er faktisk også ved hjælp af den her gearkasse. Og det gør vi ved at sætte en ekstern starter på, der bliver sat på her. Og fordi den ikke sidder der hele tiden, er fordi vi har hele tiden en konkurrence kørende på at få vores vægt så langt ned som muligt. Fordi vi må kun veje 2500 kg, og vi skal have så meget vægt i fronten som muligt. Så det, som I kan se, vores, det ligner sådan lidt en forvokset dragster, hvor vi har trykket alt så langt frem vi kan. Den her traktor, som den ser ud her, den byggede vi sidste år. Så vi har kun kørt en sæson med den. Ja.
Vi har komplet datalogger på, så vi har alt. Det kan vi se via vores racepack, hvordan vores data har været på vores motor. Og hver eneste gang vi kommer ud og køre, vi kører med mekanisk indsprøjtning, men vi stiller det efter vejret. Altså hvad højdemeter er vi i, luftfugtighed, temperatur, alt det bliver styret, så vi hele tiden kan ramme den samme udstødningstemperatur. Så vi yder maksimalt, når vi lægger ud og kører.